Brad from Denmark's mom. Det her er det over. Hey folkens, hvad så der, Lasmanden her? Og i dag, så skal jeg simpelthen spille Crash Bandicoot 2 igen, del nummer 9. Og med mig i dag, der har jeg selvfølgelig spørg Kasper. Kan du ikke lige sige hej? Hej. Hej Kasper. Hej Lasse. Ved du hvad, in case det er folk, de ikke lige kender dig af en anden mærkelig grund, kan du så ikke lige fortælle lige hurtigt omkring dig selv? Bare sådan lige kort. Jo, hej derude. Jeg hedder Kasper, og jeg ejer den kanal, der hedder Spørg Kasper, hvor at man kan stille mig spørgsmål, og hvor jeg laver nogle vlogs en gang imellem, og unboxing-videoer og sådan noget. Ja, det er mig. Har du så ikke haft noget, har du ikke også haft noget giveaway kørende på et andet tidspunkt? Jo, jeg havde, jeg har kun haft en giveaway i gang, men det var, hvor man kunne vinde en plastik iPhone, sådan en model af en iPhone. En model af en iPhone, så folk de troede, at det var en rigtig iPhone eller hvad? Ja, der var nogen, der havde misforstået det. Jeg blev lidt sur over, at jeg ikke rigtig havde fortalt dem, at det var en plastik iPhone. Men jeg troede ikke, at mennesker var så dumme. Altså, jeg troede godt, man kunne se det på videoen. Ja, nemlig. Så det er jo det, der sker. Det er det, der sker, ja. Så det er... Men ja, så jeg har også nogle gange giveaways og sådan noget. Mm. Ja. Men hvor fik du indtalt ideen fra sådan at lave YouTube-videoer op? Hvordan tror du selv, at du er blevet så kendt her på det sidste? Fordi spørg Kasper, det er jo rent faktisk, hvis nok den YouTube-channel, som der er den største voksende lige pt. Ja, altså... grunden til, at jeg fandt på at lave det, det var fordi, at jeg synes, at jeg havde så meget viden at give ud af og sådan noget. Så tænkte jeg bare, at jeg kunne give det via YouTube, det ville være det nemmeste. Og så er det også, hvor altså, så er kanalen er vokset rimelig hurtigt her på det sidste og sådan noget. Også på grund af min bror, eller min stedbror og sådan noget. Så ja, altså, på den måde er det også gået rimelig meget mok. Jeg har lige rundt 5.000 subscribers i dag, så det er jeg meget glad for. Mange gange tillykke med det. Jeg tror faktisk, jeg har rundet 1.800 selv her i dag, så det, tillykke med det. Det er et kæmpe stort tal. Men lad mig lige få på plads. Har du indtil spillet Crash Bandicoot 2, da der var du og mindre? Hun er en, der ringer. Nå, fuck det. Det er altså lige meget. Men hvad hedder det? Jeg spilte... toeren. Det mener jeg, har spillet. Jeg ved ikke, om etteren og toeren, er det på samme måde? Ja, sådan både over-agtigt. Så... Men det er fordi, det der med, at man skal løbe og hoppe over vand og sådan noget og alt det der. Ja, præcis. Ja. Så lige nu, der sidder jeg nemlig lige selv i en bane, og lige har fundet sådan en lille hemmelighed, der er nogle af de der kasser, der som der normalt plejer at dræbe en, som der man kan hoppe ovenpå for at finde en speciel diamant, så... Det var nu mere bare lige det, nogle af de der små nørdede løjeligheder. Jeg mener, at jeg tror, det er Toren, jeg har spillet, men var det ikke til PlayStation 1? Toren var til PlayStation 1, jo. Ja, så jeg tror, jeg har spillet det så. Men nu når du selv nævner PlayStation 1, var det den eneste, eller eneste, var det den spillekonsol, der var, du havde, da du var mindre? Nej, jeg har også haft, den var det ikke den første Nintendo, den der grå boks der? Jo, det kan jeg vist nok godt passe. Hvor man taster på. Ja. De var vist også sådan, det var sådan firkantede, nogen der var grå. Hvad er det, Nintendo? Det kan jeg ikke engang huske. Det kan godt lyde ligesom sådan en gammel NES-controller. Det kan du måske godt have ret i. Det er den ældste der, de havde, den første. Det, hvad fanden er det, den hed? Jeg kan ikke engang huske det nu. Men jo, NES, ja. NES, ja. Det er det. NES, det kan jeg kalde mig, altså. Det er totalt forvirrende. Altså, men det var den, jeg havde. Den gamle af dem, den første af dem, den havde jeg. Ah, cool. Jamen, og så havde jeg også PlayStation 1. Ah. Og 2 havde jeg også. Er der så nogle gamle spil, som der du kan huske, hvor der er, du tænker, det der spil der, det var rigtig, rigtig sjovt. Eller, har du nogle sjove, gamle minder omkring nogle af de spil? Ja, altså jeg kan huske, jeg havde jo, den første, den der næste der. Der var der jo Mario og det der. Mm. Og
så var der også tager der alle mulige spil, som jeg så har fundet her, når man har, du ved, søgt på YouTube og sådan nogle spil, man ikke kunne huske navnene på. Ja. Men så har der det der Dragon. Hvor fanden er det? Der, jeg kan ikke engang huske navnet på dem, men alle mulige slåsspil og sådan noget, som man så har fundet videoer på og sådan noget, hvor man er gået helt amok over det. Ah, I see. Ja, ja. Men der er nogle gode spil der, men... Nogle gamle sjove minder med nogle af dine venner, som der du kan huske, mens du har sat af gamet, som der du kan dele ud af? Nej, jeg kan huske, at jeg spillede meget med min storebror. Spillede jeg meget med NES. Mm. Din stedbror eller storebror? Nej, min storebror. Altså, ah. Jeg var først lige, Brian har jeg er først lige blevet min stedbror her sidste uge. Ah, men lad mig lige helt apropos det, hvordan blev han det? Fordi det er der vist nok kommet en del sådan tam-tam op omkring, hvad var det for noget, hvis der er godt at spørge til det? Jamen altså, det var jo, hvad hedder det, min far, han bor i Assen, så det er omkring, og hvad hedder det, så havde han åbenbart været til fest, i Jylland, et sted der omkring, og hvad hedder det, hvor han så havde mødt, altså det er sådan, jeg bare hurtigt hørte det fra min far af, men han havde åbenbart mødt Brians mor, og så var okay, Brian from Denmark's mom. Ja. Brian from Denmark's mom. Præcis. Så havde han fundet der, og så havde han, så nu kommer de sammen, så Brian sted på. Jamen det vil jeg overhovedet ikke sætte spørgsmålstegn ved eller noget som helst. Så det lyder sgu da indtil rimelig awesome. Ja. Men fik du nogensinde lavet en aftale med ham, Brian? Ja, altså hvad hedder det, nu har jeg prøvet at ringe til ham nogle par gange og sådan noget, hvor han ikke, han er åbenbart meget travlt og sådan noget, men... Og den går simpelthen direkte til voicemail eller hvad? Ja, men jeg ved ikke, jeg tror der er noget galt med hans netværk eller sådan noget, men... Men jeg mener, vi har lavet en aftale med, at vi skal mødes en weekend. Vi skal bare lige finde ud af, hvilken weekend det er. Ah, cool jo. Og så skal vi lave nogle videoer og sådan noget. Oh my god! Jeg fik lige en diamant. Cool. Fik du diamant? Jeg fik en fucking diamant, Kasper. Okay. Sådan, Lasse. Så nu har jeg allerede, hvad hedder det... Nu fik jeg simpelthen alle diamanter i den her bane her, og... Brusigt. Hvad sejt. Samtidig med, nu har jeg... pædofildans også lige. Prudeligt. Det går helt galt. Vi har pædofildans i spillet, og vi har prudeligt i baggrunden, og vi har dig, Kasper. Det er helt fantastisk. Har du fandt et diamant? Jeg fandt simpelthen to. Jeg fandt den lille gate-diamanten. Ej, det men det, tror jeg, det er man... Skal man så ikke have samlet sådan et antal af de der diamanter, før du kan komme videre? Det er krystallerne. Det er sådan Hvad er diamanterne så til? Det er hvis du vil have den helt specielle slutning, som nogen måske vil kalde den gode slutning. Og for dør. Sådan er. Nu dør jeg. Det er dem der er gemt, er det ikke? De er sådan gemt. Jo, korrekt. Men Jeg har spillet Crash. Jeg spiller rigtig, rigtig meget Crash, men hey, hvad spiller du så her for, tiden, sådan en ny har spillet sådan af konsoller? Ja, altså, jeg har jo min Xbox. Ja. Hvor jeg spiller noget The Sims, og hvad hedder det, og noget Modern Warfare og sådan noget. Og så har jeg, hvad hedder det, og så spiller jeg Minecraft. Ja, Minecraft selvfølgelig. Og, har du indtalt for det til GTA. Virke? Det er Minecraft... Nej, men jeg ved ikke, der er mange, der har skrevet det på grund af, at jeg skal opdatere mit Java, og det har jeg gjort, og der er også nogen, der skriver, at det er på grund af serverne og sådan noget. Men det hele, det fucker simpelthen bare stadigvæk op, eller hvordan? Nej, jeg kan kun komme ind på to server eller sådan noget. Typisk. Det er noget lort. Ja. Jeg er heller ikke så meget selv til Minecraft, så... Det er meget sjovt. Ja, det er sådan, hvis der er mange mennesker, så er det sjovt, så det er sådan... Det er jo cool. Nu mister jeg også masker alt muligt, fordi der er det, jeg ikke sidder og koncentrerer mig. Men hvis det er, vi skal sammenligne gamle spil med nye spil, hvad foretrækker du så? Foretrækker du den gode gamle nostalgi med for eksempel Super Mario og Crash, eller foretrækker du en omgang Modern Warfare? Jeg vil nok mene en blanding. Mm? Hvis man kunne blande... Super Mario med Modern Warfare. Super Mario med Modern Warfare? Simpelthen ja. Modern Mario Warfare.
Ja, sådan det spil, det vil jeg gerne se. Men så skal det være sådan, det skal være i stil. Sådan grafikken skal være i skal være som Mario. Og så skal gameplayet, eller sådan, du ved, det handler om, det skal være Modern Warfare. Hmm. Så ligesom for at redde sin prinsesse, så skal man bare skyde. Så skal man simpelthen bare skyde lortet ud af alle sammen, eller hvad? Ja, det kunne være meget fedt at se. Ved du, det lyder som det spil, som jeg i hvert fald går med crew, det er helt sikkert. Du kaldte det Modern... Fucking modern... Det kan jeg ikke engang selv huske, det går helt galt. Modern Super Mario Warfare. Modern Super Mario Warfare eller et andet. Ja. Modern Mario Warfare. Så må der ikke være, der må ikke være noget blod i det. Altså, vi kan få sådan noget gammel 8-bit pixeleret blod. Ja. Det var meget uhyggeligt dengang. Det var meget, meget, meget uhyggeligt dengang. Det var fuldt for meget i. Men hvad har du egentlig tænkt dig, der skal foregå i fremtiden på din YouTube-channel? Har den tænkt sig at fortsætte med din Ask Me? Ja, det har jeg da tænkt på, men jeg har også... jeg er begyndt at lave... Jeg synes også, at lave de der... Nu har jeg skrevet altså på min... Nej, prøv at lidt. På mit gamle YouTube... inde på channel design der. Aha. Der stod der normalt, at jeg også lavede vlogs og unboxing-videoer, og det gør jeg jo også. Så jeg tror også, jeg vil begynde at lave nogle vlogs, hvor jeg tager ud i byen og sådan noget. Jeg ved det ikke helt endnu, fordi jeg synes også selv, at det er lidt ensformigt bare at lave de der Kasper besvarer hele tiden. Der var vist nok også noget med, at folk de heller ikke sendte så mange seriøse spørgsmål ind, eller hvordan var det? Nej, det var også noget med det at gøre. Ja. Men det er nok, ja. Ja, så jeg tror også, jeg vil lave nogle videoer, hvor jeg tager ud i byen. Plus at der kommer nok også en video, når jeg tager over til Brian og sådan noget. Se det. Tror jeg i hvert fald også, at der er der mange, som der gerne vil se dig og Brian sammen. Ja. Nu vil lige se, om vi kan finde den der weekend der. Ja, om der han vil svare på sin telefon. Ja. Men det vil jeg i hvert fald håbe på BC der, at du kan engang finde ud af det. Ja, altså jeg har også skrevet meget til ham på over privat Skype, eller ikke Skype, over privat, eller du ved, private message, privat besked på YouTube. Ja, selvfølgelig. Mhm. Ah. Hvad sidder du egentlig selv og sidder du og drikker det sådan en prøver du at øve dig på den der Monster Energy Drink med Nej, jeg sidder og drikker en lidt det er Monster, jeg sidder og drikker, men jeg behøver ikke at øve mig. Altså, jeg har flere gange, når jeg ikke har filmet, så har jeg sagtens skulle bælle en Monster og sådan noget. Men det er simpelthen lige så snart, da kameraet det kommer på. Ja, så har jeg lidt svært ved det. Det er typisk. Det ligger lidt pres på en. Ja, nemlig. Og ved du hvad? Jeg vil i hvert fald anbefale, at du bare bliver ved med at lave videoer med det, fordi at hvis det er, du kan, jamen så på et eller andet tidspunkt, der gør du det sgu. Jamen jeg har også lige lavet en til, hvor jeg prøvede at bælte den, hvor jeg fik det op i næsen og sådan noget, så jeg vil have udtænkt nogle teknikker til, at jeg kunne bælte hurtigt. Ja. Du er apropos, når du siger det, så kan jeg lige bede folk om, som der ser den her video her, om der de ikke lige kan lægge en YouTube-kommentar til, om der de har nogle Monster Energy Drink drikke. Teknikker, tips til, spørger Kasper. Så jeg skal nok læse dem alle sammen igennem. Simpelthen. Ja. Har vi lige endnu en omgang pædofil land. Det var sådan en mærkelig kommentar, der var, jeg fik fra en anden person, der skrev, at den dans der Crash lavede ligner en anden pædofil land. Så ved du hvad, så blev den bare opkaldt pædofil dansen. Hvad er han pædofil dansen? Det er bare pædofil dansen. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det synes personen bare, det var den hed. Så. Det skal jeg lige se, når den her video kommer op, hvordan det ser ud. Og så sidder jeg også lige og tager en ekstra bane endda, for din skyld, Kasper, sådan så at vi kan sidde og snakke lidt mere sammen. Det er så hyggeligt. Det er simpelthen hyggeligt, ja. Jeg sætter også kæmpe stor pris på, at du rent faktisk vil sidde her og snakke sammen med mig. Så det skal du i hvert fald også have tusind tak for, nu når jeg lige sidder stadigvæk og snakker. Jamen, det er helt i orden. Har du hat på nu? Har jeg hat på nu? Jeg har altid hat på. Når det er, at jeg sover, når det er, at jeg er i bad. Altid. Altid. Blev der sagt altid. Nej? Var der ikke en, der sagde nej? Nej, det var en visken i baggrunden. Det var vildt. Men du har hat på hele tiden. Hej, ven. Jeg har ellers slukket mit vindue. Du er svag på, men det bliver...
Er der en, der råber ind ad vinduet, eller? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg ved de der trolls, der er ligesom sådan... I stedet for, at jeg får troll-kommentarer på min video, og så har jeg sådan nogle... Så kommer der sådan nogle mærkelige stemmer, eller jeg foretrækker at kalde dem vinde, selvfølgelig. Ja. Hvor der simpelthen bliver råbt sådan lidt af hvert til mig, sådan fuck dig, og... Jeg kan ikke lide mig mere. Jeg er også det. Så det... Altså ikke dag. Du ved, hvad jeg mener. Det går helt galt, Kasper. Det går helt galt. Okay. Det er noget lort. Hvordan plejer du at håndtere trolls og sådan noget? Fordi dem er også begyndt at få mere og mere af her på YouTube engang. Så har du indtalt nogle tips til dig? Hvordan plejer du at håndtere dem sådan? Jamen, jeg lader bare, som de ikke er der. I see. Altså, jeg har lavet et video, hvor jeg bare sådan stille og roligt prøver at forklare, at de... at man bare skal, eller at jeg helst ikke vil snakke, altså du ved, hvor jeg prøver sådan at undgå dem. Ja. Yeah. Men altså man kan ikke undgå, at der kommer og haters, men altså hvis man bare siger til dem, det gider jeg ikke at have, så. Ja, præcis. Og så skal man selvfølgelig også lave den der kram en hater, som din stedprofessor nu også fandt på. Ja, det har jeg også lavet en af. Ah, altså. Hvad laver du, Kasper? Jamen lige nu, der sidder jeg bare på YouTube, men jeg kan ikke rigtig se nogen videoer, på grund af, at jeg sidder og snakker med dig. Det må du meget undskylde. Lige så snart det er, at jeg er færdig med mig, så lover jeg dig, så kan du se lige så meget YouTube-video, som jeg nu endelig har lyst til. Det er jo, jeg har rimelig mange videoer åbent lige nu, jeg gerne vil se. For eksempel, hvad ser du i sådan en video på YouTube? Tænker sådan, at det tror jeg faktisk også, at der er mange andre, som der gerne vil vide. Jeg ser meget forskelligt, men... det skal lige bøves. Hvad det hedder det? Jeg ser meget forskelligt, men det er tit, altså sådan noget som Ask Me's, og bare altså alt det, der bliver lavet. Det, der bliver lavet meget af, sådan, du ved, gaming-videoer og Ask Me's og sådan noget. Unboxing-videoer. Så er der nogle bestemte YouTubere, som der du følger eller noget? For eksempel Robin Kaja, bare for at nævne et navn. Ja, ham følger jeg, men... Jo, ham følger jeg stadigvæk, men... Må han svine mig lidt til og sådan noget, så jeg ved ikke rigtigt. Men jo, ham følger jeg også. Og Café O. Nielsen, jeg læser lige op for min over hele siden her. Unboxing Danmark, Kævsen Kævs, Hyggen HD. Og du følger også med på Hyggen, ja. Og Geb. Gebski. Gebs. Ja, selvfølgelig. Gebsk. Gebsk. Ja. Jeg kan ikke helt udtale det, men ham det var lige dem kommer herovre i siden her. De fem første. Det er dem, jeg sådan følger lige her, som I lige kan se. Jeg ved faktisk ikke, om jeg er subbet til dig. Du kunne jo blive nummer 1800. Jeg gør det nu, prøv at vente. Jeg mener, jeg er det. Du er en guttermand, Kasper. Nej, nu er der 1800. Jeg nåede det ikke. Jamen, så kan du blive 1801. Det vil altid noget af det, ikke? Det er nu. Nu burde jeg være 1801. Fedt. Sådan der. Men ved du hvad, Kasper? Jeg formåede simpelthen også lige, fordi nu bliver jeg færdig med den sidste bane. Jeg har fået alle diamanter overhovedet muligt i de baner, som der jeg spillede. Tak for din hjælp. Sådan, mand. Så det er bare ultra fed mand, spag. Udover det hele. Fedt, mand. Spag. Men Kasper, nu kommer der noget rigtig, rigtig pinligt faktisk, fordi at eftersom at jeg har spillet de to eller disse tre baner denne gang her, fordi jeg vil snakke ekstra tid med dig, så betyder det, så har jeg desværre ikke mere tid. Nå. Så det betyder, at det her afsnit her, det er lige så stille nødt til at slutte. Nå, men jeg skal nok, så jeg ser videoen, fordi jeg er subbet. Ja, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så du fik en ekstra sub af det også. Det sætter jeg kæmpe stor pris på, Kasper, skal du bare lige vide. Sådan. Men skal det i hvert fald heller ikke være nogen hemmelighed, at der er i hvert fald også lige husker at dobbelttjekke, om der er subscriber til dig, fordi så... hvis der er du subscriber til mig, jamen så skal jeg selvfølgelig også subscribe til dig, min gode mand. Sådan, Lasse. Så har du i hvert fald også endnu en. Så kan jeg måske blive 5.000 af en. Hvem ved? Det ved jeg ikke. Det kan jo, hvis du er heldig. Ja, hvis det er heldig, ja. Måske. Men nu er der rigtig, rigtig akavet, Kasper, det er, at eftersom jeg sidder herinde i spillet, så kan jeg ikke lukke Skype-samtalen, så hvis jeg spørger dig meget, meget pænt, vil du så ikke nok lukke Skype-samtalen? Du er for mig.
Jeg skal også sige farvel fra Emily. Så må du hilse Emily og alle dine trolls, som du er ved at få. Jamen, de ser nok også synes, den her video her er i gang med at dislike den lige nu, så... Det er det, de skal krammes. De skal krammes. Det har du fuldkommen ret i, Kasper. Men jeg lukker Skype-samtalen nu. Det synes jeg, det er en god dag. Og så må du hilse din stedbror mange, mange gange, hvis du nogensinde engang får fat i ham. Det skal jeg nok. Super. I hvert fald tusind tak, fordi du var meget glad at være med, Kasper. Kys, kys. Ja. Farvel, Kasper. Så lagde Kasper på, og så blev vi færdige med ham. Det var i hvert fald ret, ret lækkert at have ham med et afsnit. Det skal han i hvert fald have tusind tak for. Selvfølgelig, gå ned i descriptionen og tjek hans YouTube-channel, hvis jeg ikke allerede kender den. Jeg går ud fra, at I kender spørger Kasper, fordi han er jo mega grande på YouTube, men gør det lige alligevel. Gå lige ind, lige se hans video og lige give ham en kommentar, lige give ham et like. Lige fortæller ham, at det er, at han laver en talfed nok video. Det tror jeg lidt, det han har brug for. Men i hvert fald, like den her video her, hvis jeg godt kan lide den her serie, hvis jeg godt kan lide Crash Bandicoot og det her, som det er, jeg er i gang med at lave. Og selvfølgelig også favorite, det hjælper mig også ret, ret meget. Og selvfølgelig, subscribe til min YouTube-channel, hvis jeg elsker lækkert, jeg fucker helt op, lækkert godt dansk gameplay. Med det sagt, så er jeg ikke så meget mere andet at sige, så... Pøj, pøj, folkens.